Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brunbærs, min kanal. Velkommen til. Jeg er lidt stille i dag, fordi den dag, den sover. Jeg ved ikke, om den sover rigtigt, men den skulle sove. Fordi der var noget med, jeg mangler en busnøgle. What? Er den så kommet med i vask? Sidder den nu i bussen? Folk kunne rende med bussen i weekenden, så. Det er ikke så fedt, det her, faktisk. Forhåbentlig så han ikke i busjakken. Lad os håbe på det her. Lad os håbe på det her. Ellers er jeg på den. Så er jeg på den. Jeg er med på den. Det er ikke så fedt. Jeg skal trykke igennem nu her, og jeg skal ud og køre. Jeg har en tur over i Maja, jeg skal over til. Så jeg har faktisk... Jeg trykker lige igennem, så jeg er sikker på, at ting de er, som de skal være. Hallo, hallo, hallo. Den er... Vi ses senere. Jeg skal lige have styr på nogle ting herhjemme, og jeg er... Vi har løbet lidt bagefter. Velkommen i bussen. Jeg er bagefter allerede. Og Kirsten, hun forstod ikke helt, hvad det gik ud på. Hun synes jo aldeles, hun skulle alverdens ting at sige, men det skulle hun selvfølgelig ikke. Så vil hun gerne med, og så vil hun ind i buret, og så... jeg gav hende en kurv, så hun kunne ligge foran døren og holde øje med mig. Fordi jeg har fået at vide af Emma, min datter, at hun har en tendens til at larme. Og det troede jeg jo ikke, hunden den gjorde. Men det kan godt være, at det, når det er uden for hendes normale ting, så føler hun sig måske mere fri. Jeg ved det ikke. Jeg har en... hvad filen er det hedder? Jeg vil gerne lov at sige tak. Jeg vil gerne lov at sige tak for den støtte og opbakning, jeg har fået her i weekenden, hvor jeg har valgt at streame. Streamet 10 timer i går, og i forgårs var det vist kun 5, knap 6 timer. Så det vil jeg gerne lov at sige tusind tak for. Der har været stor opbakning omkring det. Det har været lidt optur at stream, og faktisk sætte sig ned og tænke, ja, det bliver ikke et comeback, men det gjorde det faktisk. Jeg er blevet taget så godt imod af, at det har været super dejligt og super tilfredsstillende at streame. Så det har faktisk været mega optur for mig. Og når sådan noget det bare er positivt, så er det bare sindssygt lækkert at gøre det også. Og det er ikke fordi, det behøver så vælte ind i chatten eller ind i streamen med mennesker. Altså, jeg kunne knap nok ikke følge med, og vi var kun... Min datter, hun snakker om, der var 8 mennesker på et tidspunkt. Og det er jo så inklusiv hende selv, formoder jeg stærkt i hvert fald. Så det vil sige, 7 mennesker. Og når 7 mennesker, de sidder og chatter, og jeg forsøger at snakke med og forsøger at spille samtidig, så går det hele lidt i stå for mig. Fordi det kan jeg, det kan jeg ikke. Så jeg, for mig var det en rigtig, rigtig positiv oplevelse med min stream. Så det var fedt. Så det var 15 timer hen over weekenden, hvis jeg ikke sådan tæller helt forkert. Så det er cool. Jeg vil bare sige tusind tak for støtten og alt det der til dem, der var derinde, og til dem, der ser de her videoer, vil jeg også gerne lov at sige tusind tak, fordi det gør det altså bare lidt sjovere at lave det her, det gør det lidt federe at lave det her. Vi er i uge 8, så tingene er altså ikke helt normale. Jeg er på vej til Mariager, og jeg aner ikke, hvem jeg skal hente, enten det er en kørestol. Og jeg ved så også, at jeg er for sent på, den hedder 706, når jeg ankommer. Og jeg aner ikke, hvor personen skal hen, men jeg kunne forestille mig, uden at være sikker, uden at vide, hvad jeg snakker om, så tror jeg, at personen skal til Hobro Hospital. Det er mit bedste bud. Og hvis det ikke er et tilfælde, så kan det være, at det er Aalborg Sygehus. Så der er jeg på vej til Maja, og så vil jeg se, hvad det er for noget. Så ses vi mellem turene, fordi der kommer nemlig en pensionist, så alt er ikke helt ude af så vanlige rammer. Og der har vi en pensionist derovre, der skal til Suldrup, og det skulle køre som normalt, tænker jeg. Så vil jeg lige sætte mig til at høre noget musik og få mandagshumøret op. Og godmorgen til Jimmy, som er mandagsfan, hvor vi andre er lidt søndagsfan. Nogle er altså søndagsfan. Der er også nogen, der ikke er, og det er også okay, at man ikke er det. Så er man på hold med Jimmy, for han er aldeles ikke søndagsfan. Og jeg tror aldrig, han bliver det. Jeg ved det ikke. Jeg tror, der skal ske noget exceptionelt den dag, for at han bliver søndagsfan. Vi ses senere. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kunne have taget mere fejl om, hvad retning jeg skulle i. Det er min adblå, der fortæller mig, at der er adblå tjek. Men som jeg sagde før, eller som jeg sagde, jeg prøver lige igen. Jeg prøver lige forfra. Vi tager lige en gang til. Vi prøver fra toppen af.
Jeg tror ikke, jeg kunne være mere i tvivl om... Eller jeg kunne ikke være mere forkert på den, tror jeg faktisk, det hedder. Jeg tror ikke, jeg kunne være mere forkert på den angående anledning af, hvor jeg, hvad retning jeg skulle i. For jeg havnede op i Randers. Og jeg tror nok, jeg snakkede om Aalborg og Hobro. Men nej, nej. Sådan spiller klaveret kunne jøbe mig godt nok ikke der. Det var simpelthen for lækkert. Der var en, der holdt tilbage til gående folk der, så jeg kunne komme ud derindfra. Ellers så har det en tendens til bare at bygge en prop op herude. Det var fedt. Det var også lige før, jeg ikke kunne komme ind, fordi folk ikke så så ordentligt for. Se, nu holder der en bil dernede bagved, der ikke kan komme ind på grund af, at der ikke er plads nok. Det er lidt underligt, folk ikke tænker over, at der egentlig også skal folk den anden vej. Tværs over. Ja. Jeg fik så min pensionist ud, så nu kører jeg over og henter ham. Jeg skal være over ved ham 8 et eller andet. Og den siger, det tager 45 minutter at køre over. Jeg vil være fremme 8.34. Der er ikke så meget andet at lave lige nu, end at se kø i Randers. Det var da også lige totalt meget det, jeg havde lyst til. Jeg synes faktisk, det var en optur. Det var en optur, den stream i weekenden. Eller de streams i weekenden. Det synes jeg faktisk, det var. Her kom jeg. Jeg kører den vej. Der gad jeg godt nok ikke bo ind. Og slet ikke, hvis jeg skulle derinde fra i myldretiden. Det gad jeg slet ikke. Og så skal jeg huske at hente en pakke i dag. For ellers bliver den sendt retur den 22. Og jeg troede, at den først kom den 22. Så kan man lige til at læse nærmere. Jamen det er det der med, jeg undrer mig lidt over. Pakker bliver sendt, og så får du en besked om, at du kan hente den om 2 dage, eller når du får den næste besked fra os, hvorfor helvede skal man have en besked mere fra jer om, at man kan hente den? Altså, hvorfor ikke bare, nu kan du hente den. Bum, bum, bum. Den er ikke længere. Amtavisen. Det var ikke heldigt. Amtavisen. Du er lidt fjollet der. Der er lige nogle gange, der forstår jeg ikke lige helt, hvad det er, de vil frem til, når de gør sådan noget mærkværdigt bøllemis. Hvad siger man? Det skulle vel aldrig... Nå, nej, okay. Åh, jo, den så mig godt. Ja, det var godt. Det var en Østergård. Det ved vi være, når vi bor her i det mørke Nordjylland. Og der er fri, der er fri. Kom nu. Kom nu! Sidder og giver pæne indikatorer, mand, din idiot. Kunne du ikke lige finde på at lade dig køre ud foran, vel? Er du dum eller hvad, ikke? Mennesker. Sådan helt seriøst. Mennesker. Ej, jeg sidder med lys i ansigtet oven i købet. Jeg burde kraftedeme kunne se, hvad jeg laver, mand. Yes! Hvorfor siger du altid det? Det er fordi, jeg skal starte et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad jeg skal starte med. Det ved jeg godt alligevel, men... Jeg synes bare, det altid gør det sådan lige, yes, så er vi i gang igen nu. Vi prøver lige noget nyt her. Ej, det virkede lækkert. Det var totalt afslappet, det der. Hvad prøvede du, Brian? Jeg lånte lidt af cykelstien, da jeg kørte hen over et vejhumpel. Så det var faktisk kun den her side her, der lige skulle op over vejhumpel. Og det virker bare meget behageligt, når man gør sådan. Jeg er ikke sikker på, at det er lovligt, så lad være. Lad være. Men nu var der ingen til at buste mig. Eller, bust your ass, som man siger på tysk. Den vandbyt, den bliver bare større og større og større. Og de der bor inde på den grusvej der, de har snart ikke noget vej at komme ud på. Det bliver snart en vandbyt, de skal henover. Jeg er på vej over for at tanke. Jeg tænker, det er en god idé at gøre. Det er en god ting at gøre i dag. Det er en god ting at gøre i det hele taget. Og så tænker jeg, jeg ikke rigtig ved, hvad der kommer nu herefter. Jeg ved, min datter, hun er derhjemme lidt endnu. Men hun skulle til Ålderen i dag. Op til sin veninde, som hun ikke kom op til i går. Så det var bare dejligt. Det var bare dejligt. Eller det var ikke dejligt, at hun ikke kom op til hende i går. Det var synd for hende, at hun ikke kom op til hende i går. Men der var noget med noget søster, der måske skulle have en baby. Så var det rimelig praktisk at være hjemme, så man kunne tage op på sygehuset, når der skulle besøges baby. Så derfor så kunne de ikke lige... Men så i dag, så tager de i center. Tager op og browser lidt, som man vist nok har kaldt det på et tidspunkt. Eller bruser. Jeg bruser lidt. Jeg er enormt positivt stillet over weekenden. Det hele åndssvagt. Det synes jeg bare, det gik forrygende lækker. Forrygende lækker. Det var tosset godt. Fed oplevelse. Jamen, når tingene bare er positive, sjove, rare oplevelser, så giver de bare lysten og drivet og hvad dævlen der nu ellers skal til for at, ligesom at få tingene til at glide i den retning, man har lyst til. Og jeg må sige altså... Jeg stoppede på et tidspunkt... med at streame, hvor det var sommerferie eller sådan et eller andet, tæt på sommerferie. Og der kom færre og færre mennesker ind til mig, ind på min stream, kunne jeg godt mærke. Så tænkte jeg, nå, så er der nok ingen grund til, at jeg streamer længere.
Og så skete der så det med min datters mor, og så skulle jeg til at overveje, hvordan jeg vil ledes med fremtiden og alt det her YouTube halløj og sådan noget. Så det var sådan ligesom en blød afslutning, hvor folk holdt op med at komme ind. Og så da jeg får startet op, så skal jeg lige love for, den starter op ret bræt. Eller det ved jeg ikke, om det hedder sådan. Det er det modsatte af standsning. Altså det standser bræt, ikke? Så er det modsatte af det. Det starter for mig faktisk med smæk på. Og det synes jeg faktisk var mega fedt. Du så lige til at få flyttet den bøs der. Thank yous. Så det var faktisk rigtig fedt at komme i gang med at streame igen. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange der var derinde sidste søndag, da jeg sad og streamede. Men jeg kan bare huske, at det rørte mig egentlig ikke, og jeg havde lysten til det, og det var mega godt at komme i gang igen. Så altså, det synes jeg er mega fedt. Mega fedt. Men jeg skal lige have fundet ud af noget med noget lys. Jeg skal lige have fundet ud af noget med det rum der. Hvis jeg nu skubber den der lidt længere tilbage, trækker den lidt ud, men så kommer den til at stå foran, og så kan man gå og slå fødderne ind i den, og det er jeg lidt træt af i forvejen. For det er sket en gang eller to, hvor jeg kom til at ikke selv tænke over det. Hvad det hedder, Kevin P. har også gjort det. Og min datter har gjort det. Kirsten har ikke gjort det. Kirsten, hun nyder bare, at den er til stede, så hun kan bruge den til at holde sin knogle med. Så den ikke skøjter fra hende inde på gulvet derinde. Så det er også fedt for Kirsten. Men så er det så bare det, at hvis den ikke står op af noget, så står den jo og kan skøjte rundt. Og det synes jeg måske heller ikke er tosset fedt. Men jeg vil bare gerne have lyset til at lande rigtigt på, nemlig. Sådan så der ikke kommer nogen skygger. Og sådan så jeg, altså jeg undrer mig lidt over, hvorfor det er, at jeg ikke kan ramme den rigtige kulør, den rigtige farve. Og så igen, så føler jeg selv, at jeg får bleg i ansigtet på grund af den, der er oppe foran. Og jeg har bedt den om det der auto noget der, det skal den bare lade være med. Og der er nogle indstillinger, jeg ikke kan huske, hvor delen det er, jeg ændrer dem henne. Fordi det er så længe siden, jeg har gjort det. Så det skal jeg også lige have fundet ud af, fordi det irriterer mig lidt, at jeg er så bleg i mask. Jeg kan ikke tage en hvid t-shirt på, så går den fuldstændig selvsving. Så jeg tror, jeg skal have lidt afstand til det store lys, jeg har foran mig. Og så skal jeg have de små lys om bagved. Ja, jeg sidder og snakker, som om I ved, hvad jeg snakker. For det er det, jeg gør. Sådan så selve skærmen bliver lyst op, men den må heller ikke komme for langt væk fra mig, fordi så kan I enten se gulvet eller loftet eller et eller andet. Så jeg skal lige have fundet ud af, hvor delen den skal stå henne af. Skal jeg have bordet lidt længere ud derindefra, eller hvad? Jeg ved ikke. Men det skal jeg lige have tænkt lidt over. Det er små justeringer, der skal til. Men jeg tror, det er det, der lige gør det sidste spitsen klotsen, som han vil have sagt. Det kan også være, at jeg skal have lyset højere op, så det kommer mere ned på mig, eller et eller andet. Det kan også være, at det, at jeg får de to andre små ud på siden og stå lys ind på mig til at dræbe, hvad der hedder skygger derinde. Ingen idé. Det kan være, at lyset der, det skal højere op, så det kan ramme ned over mig. Sådan, altså det godt nok lander i ansigtet på mig. Jeg ved ikke. Men så rammer det grønt skærm om bagved i bunden, hvor det så måske lige tager det sidste. Det kan også være, at lysene slet ikke skal være så høje, at de skal... Ved ikke! Men ja, meget. Jeg går og grubler i det, i stedet for bare at gøre noget. Og det er nok som regel noget pølse et eller andet sted. Det der med at gøre noget, er som regel det, du kommer længere med, fordi så får du set, hvad det er, du går og tænker i. For du kan ikke bare gruble dig ud af alt. Kan man ikke. Og det kunne jeg godt finde på at gøre. Jeg var lidt chokket over, at jeg kom til Randers i dag. Det synes jeg faktisk var lidt mærkeligt. Men det er okay. Vi har været i Randers. Vi er tilbage igen. Vi er i det nordjyske. Der, hvor vi kender os selv, og vi føler os hjemme, og bla bla bla. Jeg har ikke så meget andet at give jer lige nu og her. Så jeg vil hellere lade være. Og så vil jeg tage og så sige, ja, det næste det er nok redigering. Og så tror jeg nok, at det næste igen, det er ham herovre, der skal retur. Og det vil sige, at det er 1:30. Jeg kan ikke forestille mig indtil jeg ikke kunne finde på at lægge noget ind. Så skal de oppasse på min køre-hviletid, for ellers så fungerer systemet, ikke? Og så lader jeg mærke til, at jeg har nemlig kigget ind på mit vognløb. Det gjorde jeg i går aftes, fordi jeg var nødt til at finde ud af, hvad jeg egentlig skulle køre med i dag, når jeg ikke har mine skolebørn. Men jeg kan se, at jeg skal køre noget, som bor det samme sted, som en af mine 12 børn gør. Så det er ikke mit 12 barn, så det undrer mig lige lidt. Og så var der min pensionist, og så var der en ting derimellem også. Så jamen, der er noget at køre med, så det er altid rart nok et eller andet sted. Og så er der fri midt på dagen, håber jeg lidt på. Så længe indtil jeg ikke får en eller anden hjerneblødning og sender mig ud til et eller andet. Fordi nu har jeg holdt stille i så lang tid, og så passer det bare ikke med min køre-hviletid. Så bliver jeg træt af mig selv, og træt af dem, og træt af det hele, fordi der er ikke nogen, der holder øje med det. Og sådan. Dumme indtil og sådan noget. De ikke ved noget, de ikke ved bedre, og de skal opføre sig ordentligt. Smager man. Det er bare noget, man siger for at få venner, ikke? Så smager man dem. Nej, det gør man måske ikke. Det tror jeg ikke. Det bør man ikke gøre. Man bør være sød ved dem alle sammen. Men det kan bare godt være svært en gang imellem, når de er træls. Jeg ved, jeg har blinket længe, så det kan ikke komme som chok for dig, at jeg skulle dreje, vel? Din bums. Prøv lige at vise lidt afstand, ikke? Din bums, man. Det var sådan en bums, når du bare kører i en
Lortepagøj. I din lortepagøj. Lortepagøj. Ja, jeg er godt larm. Faktisk er jeg mega god til at larme. Jeg er faktisk rigtig, rigtig mega ultra mega god til at larme. Og så var der lige lavet 10 minutter på den der også. For satan, Brian. Kæft, er det varme? Nej, det var det ikke. Det var bare mine fingre, der var øm. Okay. Jeg har fået et opkald fra Yberfyrsten, og så har jeg fået en besked. Jeg skal ud og køre nogle pensionister, og jeg fik lige en halv time til at sluge noget foder. Klokken 12 skal jeg gerne være over i Arden, så jeg håber, det er godt nok tidsmæssigt også. Jeg skal gå på to forskellige vognløb. Når jeg er færdig med det ene, skal jeg på det andet, og så derefter så skal jeg over på mit eget. Og så skal jeg gerne lige kunne nå at køre min egen pensionist, og så er det ellers bare det ud over stepperen. Det var der øvbøv. Jeg fik lov til, og jeg fik lejt lidt med mit lys derhjemme, jeg fik lejt lidt med grøn skærm, så nu er jeg lidt spændt på, men nu er indstillet efter en hvid skjort, hvid t-shirt. Så nu er jeg spændt på at se, om det påvirker den grønne, eller den sort t-shirt, jeg har. Eller om jeg faktisk har ramt noget, der sidder lige i skabet nu. Jeg satte en ekstra lampe på, jeg har skruet lidt ned for de lamper, jeg har, eller den store lampe, jeg har foran. De to små ude siderne har jeg ladet stå, rykket den grønne skærm lidt baglands, og så er det sådan set det. Det tænker jeg, det lød egentlig af mig. Men tilføjet en lampe, skruet ned for en anden og trukket en grøn skærm bagud. Det er da ikke alverden. Og så har jeg justeret den lidt ind i kameraet. Det siger der bare. Det siger der. Herr Persen. Tuk tuk. Eller tuk. Det er bare aldrig fedt. Det gør det bare ikke. You can say what you want, but it won't change my mind. I feel the same way about tuk tuk still. Og det er bortræls for dig. Og din kommende tuk tuk stream. Så jeg er ude at køre før klokken 12, så må vi håbe det. Jeg skulle gerne kunne nå til Skørping på en halv time, så hvorfor skulle jeg ikke kunne nå til Arden på en halv time? Det ligger oven i købet. Arden ligger oven i købet tættere på. Hvor der pyt? Ja, hvor der pyt. Folk kører stadigvæk udenom. Jeg har lige set en køre igennem, så fejler den jo ikke noget af din bumper. Smager. Der er lastebil. Så, lastebil. Kom over til dig selv i stue og drog. Thank you. That's a good man. Jamen, jeg har ikke så meget at sige, kan jeg godt mærke på det hele. Det er mandag, og jeg er meget imponeret over den stream der, så det er sådan set det, jeg brænder ind med, og så vil jeg bare gerne have det til at fungere til næste gang, jeg skal streame. Det er nok det, den her uge, den kommer til at gå med. Det er for grøn skærm og belysning til at spille. Så glæder jeg mig faktisk allerede til næste weekend. Jeg har ingen planer i næste weekend, men jeg har selvfølgelig en dag, jeg også lige skal huske. I stedet for, at jeg bare hele tiden skal løbe på det. Du skal være stille, far streamer. Og herr Persen, han skrev et eller andet med, jeg ved ikke lige, hvor han vil hen med det, fordi det kommer aldrig rigtig videre på den konto. Men han spurgte 100%, Brian, seriøst 100%, bor I ikke begge to i det hus, der skal ikke begge to kunne være der? Jo, men det kan vi også. Hun er den ene anden, jeg er oppe i den anden anden. Så burde det nok kunne lade sig gøre, hun lukker sin dør. Jeg kan ligesom ikke lukke nogen dør, når jeg ikke har nogen dør. Fra den ende af huset til den anden ende af huset. Og da det ligesom bare ikke har gulvtæp, og det har ikke en masse vægge og døre og sådan noget til at isolere i lyden, eller afskærme lyden, så går alt lyd lige i mikrofonen. Og jeg ved godt, at man folk vil også gerne have, at der ikke er støj på linjen, og der skal ikke være skratten i mikrofonen, der skal ikke være en masse lydproblemer og sådan noget. Så tænker jeg også, at det indgår altså også baggrundsstøj, der heller ikke skal være der. Men planen var jo også, at min datter, hun et eller andet sted skulle have været ude af huset, ikke? Og der havde jeg sat mig for, at jeg ville streame. Og så kom min datter, og så, hvad var det, søndag, lørdag, fredag, lørdag. Kom hjem lørdag, og vi er afsted søndag, og det blev ikke til noget. Og det var træls. Og jeg giver en fuldstændig ret, det var da mega træls. Så er det. Jeg sagde, jeg kan noget sige, og så ævler jeg igen. Vi ses senere. Jeg sad lige og tænkte på, om vi ikke lige skulle tage at tage sammen. Jo, lad os det. For jeg er bare alt for lækker. Smækker lækker. Woohoo! Vi driver crazy bus. Driving crazy bus. Yeah, driving crazy bus. Den fucking Volvo kan slet ikke følge med, fuck. For det er crazy driving med Crazy Brian driving school. Og så går man og kalder Volvo for voldsom Volvo. Det skulle vi aldrig have gjort. Har kørt to læs pensionister. Et opfra, deroppefra og så hjem til dem selv. Så jeg drysset dem ud over det hele. Og så et derfra. Og så har jeg været ude og samle et andet hold op. Og været op og sætte dem af akkurat samme sted, hvor jeg samlede de andre. Så det har bare været. Faktisk var det super nemt og super skønt. Udfordringen er der altid, når du kommer ind på en ny tur. Hvor lang tid tager det? Kan du gøre det rigtigt? Kan du gøre det tidsmæssigt? Men hurra for, at man har lidt erfaring i byen også. Det gør også lidt, at man kan finde kunderne eller finde vejene
så ikke behøver at sidde og plotte den ind på kort og sådan noget for hver ting der. Så man lige sådan, hvor er den vej, den ligger hen af? Ja, det er jo der. Okay, godt. Pum. Over at finde den person. Ingen problemer det. Det var dejligt. Det var dejligt nemt faktisk. Nu er jeg ved at forlade Arden, og så er jeg på vej over til Suldrup for at hente min pensionist, som gerne vil hjem. Jeg ved ikke lige, hvad næste tur det bliver. Eller hvad de næste ture de bliver. Eller om der er flere ture. Eller hvad der er. Det ved jeg ingenting om. Og det er faktisk lidt irriterende. Ikke ved noget som helst. Så man kan ikke køre efter sådan, som man plejer. Der er ikke noget. Det plejer jeg at gøre. Hvorfor blinker den ikke din... Wow, lort, det er lort. Kraft, det er godt at blinke noget før din narrøv. Ikke en shows. Nah. Og mange andre skældsord. Og jeg synes fandme, det er frygteligt, at folk ikke kan finde ud af at fucking blinke. Det er kraftigt fuck ikke svært. Han kommer ud af den vej, der er herovre, ikke? Og han skal ud af den vej, jeg kommer ud af. Det vil sige, så han skal ud af sidste vej. Hvorfor fuck blinker han ikke hele vejen rundt? Jeg havde også en lastbilchauffør, der ikke gjorde det i morges, så jeg sad og blev sådan lidt i tvivl. Hvad har du lyst til? Men han vil gerne ned igennem Hobro, men han kommer over fra, Valskov. Så jeg tænker, idiot, mand. Prøv nu at vise dig som erhvervschauffør i det sted for, mand. Dit fuck. Dit fucking fuck, mand. Jeg bliver så irriteret på mennesker, når de gør sådan noget. Og især erhvervsfolk. De ved kraftedeme godt, at det er rart med kommunikation, medmindre de sidder med hovedet op i røven. Det er der rigtig mange af dem, der også gør. Også rigtig mange af dem, der sidder og pluder deres telefon og laver faktisk ikke en skid anden at pluder deres telefon. Og når de så endelig er færdige med at pluder deres telefon, så pluder de kraftedeme noget mere, fordi de ringer op til den nye person, mand. Koncentrer jer om det, I laver. Hvad gør jeg? Jeg sidder bare og snakker til kamera. Nu har jeg snakket til det i cirka 5 minutter, ikke? Nu lægger jeg det på og hører musik resten af mig. Jeg ringer ikke op til nogen mennesker eller noget som helst, når jeg sidder herude. Jeg fokuserer på det, jeg skal. Koncentrerer mig om det, jeg skal. Og jeg er en fucking engel. Tag den i røvhuller, mand. Tag sammen og kom ind i kamp. Pusk låren. Ja, det gør man her. Fuck face. Skal du have dild og dask i ansigt, eller hvad siger du? Skal lige svine hinanden til? Ja, det tror jeg nok. Hvis du stod lige der i vejkanten, ikke? Så ville det bare være rigtig sjovt. Prøv at se der. Det er bare fucking skægt. Vi ses senere. Og jeg er faktisk oppe på 5 minutter, 2 og 45 sekunder. Ja, jeg er på vej til Darju. For kæft, jeg bander og svogler helt vildt mig lige i kraftig helvede fuck tiden. Jeg har afleveret min pensionist. Jeg har faktisk samlet ham op. Jeg har afleveret ham. Og nu er jeg på vej over til næste tur. Og næste tur, det er en skoletur. En tur, som jeg ikke er vant til at have som skoletur. Og jeg kan så se, at der er noget information omkring den her fyr her. Han skal sidde på forsædet, og han skal overdrages til en voksen, når man afleverer ham over på skolen. Og han skal åbenbart, tænker jeg så nok også, være sikker på, at når man overdrager ham derhjemme til forældrene, så overdrager man ham på den rigtige måde til forældrene. Altså til forældrene, ikke? Sådan, så man ikke bare sætter ham af udenfor. Som jeg gør med nogen. Jeg forventer, at de kan finde ind, og de selv kan åbne og slukke og smække døren og sådan noget der. Og så tror jeg faktisk, at det er en storebror til en af mine 12 børn. Det har jeg lidt på fornemmelsen, at det er. Men jeg ved ikke, og vi finder nok snart ud af ham. Jeg har ikke lyst til at sidde og snakke med ham omkring og spørge ham ind til sådan noget. Fordi det er jo fuldstændig lige meget. Og jeg tror heller ikke, han har set mig køre hans lille søster og store søster. Lille søster hjem, tror jeg. Det går nok. Jeg er den, der er fløjen. Det næste, der sker, det er nok, at vi ses efter, jeg har sat den her dreng af. Så vil jeg smutte over og se, om jeg kan finde ham. Så blev han kørt fra A til B, og nu er han hjemme. Og jeg har fået en kørt til hjemzone indtil videre, så det gør jeg. Og så skal den der holde din kæft, kan den. Papa, han kører på stregen, så kører papa, jeg kraftede på stregen. Han skulle først have været hjemme 15.10. Jeg forstår ikke, hvordan de kan få det til at lade sig gøre. For jeg har afleveret ham 14.54, og jeg har edderspurgt ham ikke kørt stærkt. Jeg fik ham 2 minutter før tid derovre. Måske i forhold til snevejr eller et eller andet, det ved jeg ikke. Men jeg synes bare ikke, det gav mening i forhold til, at jeg skulle aflevere ham så 10 minutter over 3. Jeg er kvarter til forskel. Det er crazy. Jeg har ikke fået andet ud. Jeg har ikke fået noget ud, så nu kører jeg bare hjem af. Jeg ved ikke om det er det for i dag, eller om der kommer mere. Det ved jeg faktisk ikke. Så hvis jeg skal gøre jer en tjeneste og gøre mig selv en tjeneste, så burde jeg lukke den nu. Det er smart. For shotten er smart, Brian. Det synes jeg faktisk gør. Så mit navn er Brian, og det her det er den danske brumbas. Tusind tak fordi du kiggede ind. Og hold den flyvende. Hejsa på dig så. Bzzz.